velkommen til station 4. I aften går vi ind i sagen om den afdøde Jesper Jacobsen, som her i formiddag blev fundet dræbt, brutalt og slået ihjel. Vi står her med en politimand, som hedder Christen Lund. Og I var jo nogle af de første, der var på gerningsstedet, efter at det var blevet meldt, at han var blevet fundet død. Simpelthen. Ja, nu er afdøde jo ikke fundet død her på stedet. Han er jo fundet død ude i en skov. Men vi har en formodning om, at det her... Var der tegn på, at han har kæmpet for livet? Altså været op og slås med eventuelt gerningsmand? Det er for tidligt at sige på nuværende tidspunkt. Nu indsamler vi spor. Det er den fase, vi er i efterforskning nu. Og så laver vi efterforskningsarbejdet efterfølgende. Så vi er i en tidlig stadie af efterforskning på nuværende tidspunkt. Ja. Der er ikke tegn på noget selvmord eller noget? Altså det kan vi aldrig udelukke. Det peger det ikke umiddelbart på. Men altså, vi er åbne over for teorier. Vi tager alting med overvejelse. Okay. Mange tak for det. Det fik vi jo ikke så meget ud af. Derfor går vi videre til kriminalteknisk afdeling, som er i gang med at undersøge offeret for DNA. Jeg sidder her med Signe fra retsteknisk afdeling, og hun har nogle afgørende beviser. Ja, altså det vi har fundet ud af her, vi har 6 DNA-prøver, vi har fundet på gerningsstedet. Der er den første DNA, den kan vi se, det er den blå plet her. Den er fra den afdøde af. Det andet DNA, det er fra gerningsstedet, og det er det tredje DNA også. Og så de sidste 3 DNA-pletter, det er fra de mistænkte. Og ud fra de her DNA-pletter, der kan vi så se, at den tredje og den 6. DNA-plet har samme farve, derfor så matcher de. Derfor så kan vi så udelukke den mistænkte nummer 3, som er Chris Krog. Mange tak for det. Og jeg står her med Niklas Kruse. Har jeg fundet ud af, hvad for en væske der var i lommelærken? Ikke helt endnu, men vi er næsten sikre på, at lommelærken indeholder 60 sprit. Og hvad betyder det for efterforskningen? Det betyder, at det er en stor kilde til dødsårsagen, fordi 60 sprit er meget farligt, når man indtager det. Det er virkelig meget stærkt, og det kroppen ikke holde til. Er det grunden til, at det frøder offeret havde munden? Det ved vi ikke endnu. Det skal vi endnu lidt videre på. Tak for det. Tilbage til studiet. Tak til Sara. Vi stiller nu om til Christine, som står ude foran fitnesscenteret. Jeg står her sammen med Laurits Sigurd Utzon, og kan du forklare mig, hvordan at gerningsmanden han er blevet kommet ned i fitnesscenteret, uden at blive opdaget på alle kameraer? Ja, han har kravlet ved nogle gange, hvor der ikke var overvågningskamera. Så har han lavet noget parkour, og derfor er han ikke blevet fanget på alle overvågningskameraerne. Har I nogen anelse om, hvordan at manden han er blevet slæbt ned til skoven? Nej. Tak for det. Og kan vide, hvad motivet kan være. Mon Signe kan finde svar på det. Jeg står her med Lotte Flensmose. Kan det være tale om jalousidrab, da vi har fundet ud af, at den afdødes kone havde en affære med hendes chef? Det kan da godt være. Det kunne da godt være noget, der tyder på. Har I fundet nogle specielle samtaler mellem dem, som kan fastslå, at det kunne være tale? Det har vi ikke rigtigt, men han snakkede i telefon med en der sidst på aftenen, som vi ikke ved, hvem det var. Tak for det, Lotte. Så blev vi alligevel lidt klogere. Hvem tror du, der er gerningsmanden? Se med i næste afsnit.